kommer I ind på det. Og vi hedder det både, fordi vi godt kan lide at springe vand. Koldt vand altså. Ja, Ikke så varmt. varmt, det får jeg sådan knupper i, røde knupper. Jeg fatter det ikke. Men jeg kan godt lide koldt vand bedre, end jeg kan lide varmt. Ja, men ikke altid for koldt. Jo, det kan godt blive meget koldt. Ja, men ikke alt. Og vi skal lære noget af mok og sådan noget. Så det kommer I nok til at se. I hører programmet lige om lidt. Vi skal faktisk lige fortælle, hvor vi er henne. Vi er oppe ved mig. Ja. Mathias. Første mobling. Og jeg hedder Oliver Fredensbæk Nielsen. Og ja, vi kan godt lide at spille. Rigtig meget. En hel dag kan vi lide at spille. Her er programmet. Sig noget, du elsker eller kan lide. Efter så det går amok. Går vi fuldstændig amok. Sådan den så trigger, jeg ved ikke hvad altså. Til sidst afslut. Det var det, at det var første gang, vi er sådan lidt nervøse, så den bliver ikke så lang i dag. Ja. Men på et tidspunkt... Og det lyder også kedeligt, men når vi bliver sådan lidt... Når vi kommer lidt længere sådan omkring... Når vi kommer lidt længere i videoerne og sådan noget, så kommer der langt. ja. Så kommer der sådan en lang liste her. Måske ikke. Sådan en her. Ja, den størrelse. Ja, whatever. Ja, vi skal sige noget, vi godt kan lide. Jeg starter. Oliver Fredensbæk Nielsen. Ja. Jeg kan godt lide at springe i vipper, være i badeland. Jeg bare sådan noget vand, ikke? Det elsker vi. Og vi skal nok senere i programmet lave alle mulige sjove, funny ting. Funny videoer måske. Og det er min mors fødselsdag i dag. Ja. Så I ved det. ja, jeg kan godt lide at spille. iPad, computer, Five Nights at Freddy's, Minecraft. Han elsker Five Nights at Freddy's. Han har alle. Næsten alle. Han mangler de 4 og 5 eller sådan noget. Jamen, det er ikke kommet endnu. Det ved jeg. Ikke i Danmark i hvert fald. Ja, jeg kan godt lide... Jeg kan godt lide at lege. Sjov lege. Jeg har gået til fodbold, men fodbolddrengen, jeg går ikke til. Ja, og så er det mig. Eller hvad? Nej, men ja, det var så det. Nu er det der. Jeg elsker store vandrutsjebaner. Begge nogle her. Og så elsker jeg koldt vand. Nede i badet, der var der sådan en stor spand lige helt over os. Alt vandet kom ud. Det er skide koldt. Og så elsker jeg koldt vand. Ja, det har du sagt. Og så kan jeg godt lide mit værelse. Og jeg elsker at spille. Og jeg elsker mine fætter her. Jeg elsker at lege med ham. Fætter skides. Okay, nu skal jeg lige se, hvad fætter skides. Fætter skides. Ja, vi kan også finde på at gøre det med hovedet og sådan noget. Det må jeg selv bestemme. Ej, det gør vi så bare ikke så tit. Det er lidt mærkeligt. Altså, når vi skal ramme vores hår. Ja. Okay. Min fætter han er lidt oppe at køre i dag, fordi det var første gang. Så jeg er nervøs. Det er alle. Det er det første gang. Ja. Så det går amok. Vi starter lige nu. Prøv lige vand. Vi skal lige... Okay, jeg skal lige have mine penge væk. Han er ikke nogen, der kommer og stjæler dem. Hej, bare så. Det var tydeligt. De kan altså godt se det her, Oliver. Ja, og... Ja, okay, whatever. Okay. Lad os så bare gå amok. Okay. Vi bliver lige ved i et stykke tid. Nej, den filmer ikke. Fuck! Fuck! Far skal lige til, at jeg skal slette dem. Hvad? Så lige til far, at jeg skal slette det der. Der er på problemer. Han driller. Undskyld for problemer. 2 minutes. Far, han optager sgu da ikke. Sådan. Ja.
programmet. Dårlige time. Afslut. Dårlige timer. Okay, dårlige timer. Det er nok... Ja. Afslut. Okay, afslut, der skal vi gøre noget. Det var vores video for i dag. Og Der kommer mange flere. 30 sådan noget. der kommer masser. Masser. Afslut. Jeg har tænkt. Og jeg tænker, en sørgelig musik. Gå i gang nu. Ja. Mathias. Den skal nok komme i gang. Den er sikkert i gang. Så lad os tage lidt vand. Jeg sætter til lidt vand. Og komme lidt frem i min stol. Og det var vores sidste video. Mathias. Det var den for i dag. Den sidste. Men alligevel, den blev god indtil videre. Se de andre selv. Det går godt, hvad du synes, den var kedelig. Men bare der kommer masser næste gang. Ordentligt, ikke? Og ses.